Hej alle sammen, og velkommen til en ny video på min kanal. I dag der har vi fået besøg af selveste Quack. Hvad så, venner? Hvad så, bro? Er vi klar til at opnå Monthly Rewards? Det er vi i hvert fald. Det er vi da. Og som I kan se, så blev jeg nummer 76 monthly i sidste måned. Jeg tror, jeg var cirka 10-12 wins for at kvalde til Regionals, men desværre havde jeg en dårlig uge, hvor jeg fik 34 wins. Så ja, for nogen er det måske meget godt for 34, men for mig der er det altså ikke godt nok. Vel, Quack? Det er det sgu ikke. Det er heller ikke godt nok for mig. Nej, okay, ja, du skal også se mig. Men lad os da hoppe ud i det og se, hvilke trøjer jeg har fået, og det du også har fået. Ja, så her. Jeg har fået nogle... Au, de ser frederen ud. Ja, de der jeg tror faktisk, jeg har fået de der top 100 trøjer før. Men de elite og guldtrøjerne ser meget fede ud. Galt, de ser fede ud. Ja, og så har jeg fået en top 100 pakke med 44 informspillere. Hold da op. Hvem er det, vi kan få den her uge? Kan du huske det? Ja, den her måned. Det er jo de tre gode. Ronaldo, Neymar og Messi. Der er Ronaldo og Lewandowski, så vi har jo pakket i forvejen. Ja, Lewandowski for anden gang måske med dig. Det kunne måske. Det kunne være sindssygt. Altså, hvis jeg skal være helt ærlig, ikke? Altså, det uden at lyde arrogant det her, så kan jeg faktisk ikke bruge Ronaldo eller Messi. Det kunne være sjovt. Det kunne være sjovt at have dem, men jeg har dem allerede begge i Team of the Year. Men Neymar vil være rigtig god at få. Griezmann vil være rigtig god at få. Benzema. Nej, Golan vil være kanon at få. Det er virkelig ham, jeg håber allermest på for at være ærlig. Ja, det vil være sindssygt. Ja. Det vil det. Men jeg vil faktisk lige vise, hvilke slags spillere jeg har fået tidligere i min klub. Fordi jeg har ramt top 100 en, jeg tror det er 3 eller 4, det kan jeg ikke huske. Jeg skal lige gennem de her trøjer. Så skal jeg lige vise af min trup. Jeg er ikke begyndt på weekendligaen endnu, men det skal nok komme. det kommer. Ja. Det er mit nuværende hold. Der kan jeg se, at jeg har både Messi og Ronaldo, men hvis vi under til mit top 100 hold, der ser vi altså nogle af basserne. Det er det. Der har nogle af de der røde spillere, som jeg har fået, og faktisk så har der ikke været mange, jeg kunne bruge. Jeg tror, jeg har, hvis jeg går ind på Kanté, ham har jeg spillet, jeg tror det er cirka 300 kampe, jeg kan ikke huske det. Ja, 400 net. 400? Ja, ham har jeg brugt rigtig meget. Ellers, hvad er det ellers? Embolo, jeg tror han er på bænken også. Han er på reserverne helt ud til højre der. Og Payet, SBC, ja. Det er faktisk det eneste, jeg kan bruge, det er Embolo og Payet 312, og Embolo han har 369, ja. Han er, altså dreng, uden at lave sjov, ikke? Embolo er den bedste supersub i hele spillet. Jeg har prøvet så mange spillere. Jeg har prøvet Neymar som supersub, jeg har prøvet Salah, Thiago, Mkhitaryan, alle, men Embolo, 81 rated, inform, det er det bedste supersub. Jeg kan virkelig anbefale ham. Ja, på det sådan noget. Det er med nogle monster, du har fået. Ja, der er mange gode spillere, men der er bare ikke mange, jeg kunne bruge til mit hold, faktisk. Koulibaly fik også en SBC, der var sådan en Team of the Africa Nations, noget der. Lukaku er der 80, han har også et meget godt kort, men han har bare ikke rigtig fået overskud til at bruge. Okay. der er foretrækket en Embolo i stedet. Og Eriksen også. Eriksen har jeg brugt, jeg tror bare, at jeg har præcis 40 kampe med Eriksen, og det var fordi, jeg havde sådan, jeg har præcis 40 kampe. Og det var fordi, jeg havde ham til, der var sådan noget Premier League-krav, jeg ved, du kan huske det. Ja, præcis. Ja, der brugte jeg Eriksen, og han var faktisk den dårligste spiller, jeg har for mit hold, så ham vil jeg ikke anbefale, de køber. Ja, der har hørt, han skulle meget god, men det er måske også hans 88, jeg hørte, der var rigtigt. Ja, jeg tror hans 88 er langt bedre end 87, fordi det her, det kan godt være. Var helt skrald. Altså, kan se, han var et monster. Eriksen var elendig for mig i hvert fald. Men jeg tænker, at vi skal hoppe ud i det. Quack, inden vi starter, der vil jeg lige høre, hvem tror du, vi får? Altså, jeg vil sige, det vil være første gang nogensinde, jeg var med til at åbne en Ronaldo-pakke. Så selvom du ikke har brug for ham, så kunne det altså være fedt. Altså, jeg vil ønske, at jeg fik ham, fordi jeg kunne sige, at jeg har pakket Ronaldo. Det er det værd. Det er det. Altså, det vil være fuldstændig sindssygt. Så det håber jeg gør. Men og så Neymar ved siden af. Neymar vil være så dejligt. Altså, det er helt vildt. Jeg vil blive så glad for Neymar. Altså, Ronaldo og Messi, det er bare for, at jeg kan sige, at jeg har pakket dem. Det altså, faktisk... Neymar vil også være et monster-sub. Præcis, Neymar. Jeg vil prøve med som super-sub. Er han 95 eller 96? Det kan jeg ikke huske. 96 Neymar. Det er vanvittigt kort. Det er ikke noget, man laver sjov med. Altså, jeg håber faktisk mest på Neymar eller Angolan, så bliver jeg virkelig glad. Det er helt vildt. Ja, det kunne være sindssygt. Nå, lad os gøre det. Skal vi prøve at gå den? Lad os gøre det. Der har vi den. 4 inform. Den ser altså godt ud. Lad os gøre det. Og vi starter den. Kom bare. 3, 2, 1, go! Det er walkout! Walkout! Kom nu. Kom med det portugisiske flag. Kom med det portugisiske flag. Hvad er det? Er det Portugal? Dingen, det er Harry Kane. Lad mig sige det, Kane. Harry Kane. 90 rated. Nej, Angolan kan stadig være der. Og Griezmann. Og Griezmann kan være der. Altså, alle mennesker, så er det virkelig skuffende for Kane. Det vil jeg sige, det var sgu ikke lige... Nej, ham kan jeg virkelig ikke bruge, men hvem kan være der? Altså, der kan være... Nainggolan. Kom nu, Nainggolan. Griezmann! Yes! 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 Det er det, jeg
Prøv lige lure ham. Prøv lige lure det der Griezmann. Nej, hvor er det sygt. Ej, mand. Koulibaly, Podolski. igen. Hvem er der ellers? Bastos, Gujai... Jørgensen, mand. Ja, der Nikolaj Jørgensen, der er anden gang jeg får en monster. Så er der langt. Ej, prøv lige. Van Aanholt, ham kan jeg også bruge en eller anden dag. En af dag kan jeg bruge ham. Så mange vil se resten. Ja, lad os se, om det så er. Kom så. Kom så. Nainggolan. Please, Nainggolan. Please. Kom nu. Cuadrado. Det er fint. Altså, jeg fik ikke Nainggolan, som jeg håbede på, men 5 stjerner skiller, jeg tænkte nok. Han er faktisk et monsterkort, han har prøvet før. Super soppers. Virkelig. Ej, Griezmann, det er lækkert, mand. Det er det shit, vildeste. Griezmann. Og jeg blev så sur, fordi jeg var sammen med Mo tidligere i dag, eller Mohamed Al-Basha, og han havde fået Elite Monthly. Og han fik Griezmann i sin pakke, og så var han bare sådan lidt, jeg får bedre end dig, og der har fået Elite, der får top 100, så det gjorde det sgu ikke, bro. Nej, det må man skal sige. Ej, hvor det vigtigt, mand. Jeg skal lige finde det der. Okay, det er her. Ja, for det er så mange røde kort, jeg har. Det er helt vildt, mand. For helvede. Kane? Jeg er faktisk skuffet over, at det var han, der kom ud i forhold. Altså, Griezmann er bedre. Griezmann ville være meget federe, hvis han kom. Ja, hvis han kom ud og lavede den der. Ja, hvis han bare kom ud og... Ej, man, han har et vanvittigt kort, det er jo helt vildt. Ja, det er sindssygt. Ej, jeg er glad. 88 p, 90 shooting. Endelig får en, jeg kan bruge de røde kort der. Og Benzema! Han er altså det er så lækkert. Det er virkelig så lækkert. Han er sindssygt på midten, personligt, ved jeg. Ej, det er vigtigt, mand. Jeg er spændt med ham på midtbanen. Benzema, jamen, jeg har haft noget som... Altså, da jeg ramte 40-0 første gang, der kan jeg huske, at jeg havde ham som CM Benzema. Du har ja, men det har jeg fået tidligere. Og Jørgensen har fået 2 gange. Jeg ser, Jørgensen 82 og 84. Jeg har fået 2 gange. Fun fact, dreng. Det var Jørgensen, der liker mine fans, så det burde jeg også gøre i description nu. Ja. Han skal direkte ind på bænken. Ej, hvor det lækkert, mand. Så det er mit hold lige nu. Det er det hold, jeg retter med, eller håber på, at jeg kan få 40-0 med igen. Mkhitaryan, han skal væk. Altså, Mkhitaryan, han kan godt glemme at få spilletiden, når jeg lige har fået Griezmann. Det er 100. Fik du egentlig også Thiago? Eller var det bare mig, der kiggede forkert? Thiago? Det kan jeg ikke huske. Det er lige på tjek bagefter. Det tror jeg ikke, jeg fik. Nej. Det eneste sådan brolige, jeg fik, det var Benzema og ham. Ja, Benzema og Griezmann, ikke? Men jeg har ikke tænkt mig at bruge Benzema. Jo, du fik Thiago. Jo, jeg fik Thiago, det er rigtigt. Og Fabregas også. Det var ret til. Fik mange wallcards faktisk. Er det ikke de 3 der? Og så 6 wallcards. Benzema. 6 wallcards. Det er virkelig dårligt i en monthly. Det er bedre end hvad mange andre venner har fået i hvert fald. Griezmann, altså. Ej, man. Prøv lige at se ham. Ja, altså, jeg kan ikke fjerne Suarez, men super sub. Nej. Sindssygt sub. Han bliver super sub. Ej, hvor det lækkert, mand. Jeg er så glad lige nu. Det kan jeg sgu godt forstå. Nå, dreng. Så vil jeg i hvert fald sige, jeg håber, I kunne lide videoen. Tusind tak, fordi I alle sammen så med. Jeg håber, I vil give videoen et stort like. Jeg håber, I vil subscribe til min kanal, og så må I meget gerne skrive i kommentarfeltet, hvem I fik i jeres monthly rewards, og husk at tjekke min anden video ud, der sammen med Quack, hvor vi fik mine weekly rewards inde på hans kanal. Den video ligger også i description, og indtil vi ses næste gang.